Har du fundet frem? Prøv at se. Den er der bare... Den er faktisk ret sjov. Kan du se? Jo. Hvad siger Mille? Hun grinte også, da vi så. Ja. Er det også for den står? Hvad siger du til det? Det er sådan noget helt andet, det du har været i. Den er sjov. Ja, jeg skal lige med dig. Der er jo den. Ja. Den er lidt sjov. Er du yngre, mand? Den passer faktisk rigtig godt. Jeg har aldrig set den være så flot på nogen, og det er simpelthen ikke løgn. Så lige undgå den der turist. Ja. Det er hvad det er. Det kan vi godt tage. Den er faktisk... Ej, jeg synes, det er fint. Den er anderledes, det kan jeg godt. Jamen, den passer så flot til dit hår, og dine farver i brillerne, og brillen i sig selv, og hele... Altså, figuren er jo super flot bare. Så det er varmt og helt anderledes. Ja, for mig. Ja. Der kan du smage. Det er måske også lidt meget. Nej, det synes jeg ikke er. Det ved jeg ikke. Det skal du prøve meget. Men jeg skal nok prøve det uden, kunne jeg forestille mig. Men så skal du prøve... Fordi der er ikke nogen BH, der går så langt ned. Nej, men det man kan gøre, det er altså enten en BH, som kan køre op om nakken på dig. Jamen der kan man gøre det, altså det kan du godt gøre i sådan en sådan her. Vi sætter BH-strøm i hernede. Det er bare sådan en lille bånd, der sidder på hver side. Ja. Tjene. Hvad synes du, den Mille? Den er rigtig pæn. Den er rigtig pæn. Hvad kan du bedst lide, den her eller den anden? Den anden. Den anden? Jeg er spændt på at se den her. Så er lige sat for at... Prøv lige at stå for kameraet. Bliv uvenner med. Den er sød, men det er ikke lige mig. Nej. Altså, Hvad er det, der gør det? Jamen, for det første så... Den skal selvfølgelig være lang, men jeg når at lave den der. Ja. Gør det på næsen, og så har jeg... Ja. Jeg får sådan sjov askeputter i. Så nej, og så har jeg nok det der med, at når jeg ikke lige har kontrol over kjolen, så vil jeg godt lige hive den op. Ja. Og så... nej. Så får lidt af det elegant af. Ja, det gør den. Ja. Altså, den er enormt raffineret, men når jeg først har fingrene i den, så... Ja. Falder den lidt. Ja, det Ja. gør den. Så det er helt klart en af de to andre, der er favorit. Ja. For der føler jeg bedre, at de sidder på mig i forhold til den her. Ja. Så det betyder meget for dig, at det føles Jamen, godt at have på også. Den skal være god at have på, men den skal også ligesom give noget af min stil. Og den her, der føler jeg ikke rigtigt, at den er med mig. Nej. Men den er enormt flot, men det er bare ikke min stil. Du kan ikke se dig selv ind. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Så det er helt klart... Ja. Helt klart en af de to andre. Der er også mere power i de to andre på hver Ja, side. lige nok. Ikke? Den er lidt mere klassisk fin. Ja, det er det. Ja. Så helt klart. Ja. Vi skal lave flere. Så han kan se det inde, så skal han lige ud og godkende dig. Er det ikke det? Så kan man se dem sammen. På billeder. Nej, video. Kan den egentlig til billeder? Der ligger du. Yes! Yes! Hvad nu, Bibi?